Halløjsa! Er du god til at se dig for i trafikken? Så prøv at se, om du kan tælle alle de røde mænd. Okay, husk nu at tælle dem i lyssignalerne med. Nej vel? Du får lige en chance til. Der er faktisk 17 røde mænd i alt. Fandt du dem alle sammen, og så du også, at nogle af dem blev kørt ned undervejs? Det er faktisk rigtig svært at se det hele, og det er derfor, vi spørger, ser du det hele, når du ser dig for? Ja, ser du det hele, når du ser dig for?